Er det at være kristen sådan en livsstil, eller er det noget, man ikke behøver at leve efter? Altså, jeg vil ikke bruge ordet livsstil, fordi det er jo sådan noget, man vælger. Men jeg vil hellere sige, at det er et liv. Altså, det er, at være kristen er for mig, jeg kan kun svare for mig selv, det er noget, som jeg ikke kan separere fra noget som helst andet. Det er mit liv. Det er nemlig en tro, er nemlig det, man handler ud fra. Og det kan vi vende tilbage til, hvad den tro er for noget. Men det er mere end en livsstil. Ja, okay. Tror du, Gud tilgiver alle? Hvis ja, hvad så, hvis de ikke tror på Gud, eller de ikke spørger om tilgivelse? Ja. Altså, det sidste kan man sige, hvis ikke de tror på tilgivelse, eller hvad du sagde? Hvis de ikke spørger om det. Hvis ikke de spørger om det. Altså, jeg tror, at alle, der er klar over, hvis de har gjort noget forkert, på et tidspunkt spørger den, som kan tilgive om tilgivelse. Altså, min lange erfaring er, at mellem mennesker er det sådan, at man kan selvfølgelig godt være så påståelig, at man ikke synes, man har gjort noget forkert, men de fleste ved godt, når de har gjort noget forkert. Det tror jeg også. Overfor Gud, jeg ved jo ikke, hvordan Gud tænker. Sådan som jeg tror, han tænker, og det ved jeg fra Jesus. Det er der, Jesus kommer ind. Ikke? At der har vi så billedet, der giver, hvad det er, Gud vil. Der tror jeg, at han er den, som vil vise mig alt det lort, jeg har lavet. Og I kender godt det der, hvis man får fortalt alt det, hvad man har gjort, så ved man også godt, at der er noget, der ikke er så heldigt. Og så tror jeg, at han vil tilgive. Og så vil det ligesom falde væk. Og så er det almindelige spørgsmål. Mine konfirmander, de stiller for eksempel altid spørgsmål. Hvad med Hitler? Bliver han tilgivet? Så siger jeg, ja, jeg tror, at herren tager ham sådan noget armen. Så siger han, kom lille Adolf, nu skal du bare se, hvad alt det lort, jeg laver. Det er meget. Så du tror, at Gud tilgiver alt? Jeg tror, altså hvis ikke kærligheden tilgiver alt, så er der ingen tilgivelse. Så er der noget, der ikke er tilgivelse for. Og det vil jeg synes var så uhyggeligt. Kærligheden, tror jeg, er sådan, som vi kender den i vores liv, så er den parat til. Især kender vi den fra forholdet mellem forældre og børn. Nu har jeg jo store børn, jeg har også børnebørn. Og der ved jeg noget om, hvad kærligheden vil. Den vil altid det bedste. Hvis ikke det er kærlighed, så er det noget andet. Men kærligheden selv vil tilgive. Så tror jeg det. Hvad tror du, Jesus' opgave var på jorden? Det var at vise, hvem Gud er. Altså på mange måder kan man sige, hvad er Gud? Er det sådan noget svæve rundt ude i universet? Er det en tanke? Er det en ånd? Eller hvad er det for noget? Og der kom han for at vise os i ord og i gerning, hvem Gud er. På en eller anden måde, så kan du sige, hvis du har Gud her, som er sådan lidt, sådan man ikke rigtig kan forholde sig til, så går Jesus henover, og så har vi billedet af Gud. For alt det, han sagde, er det, som ligger bagved. Det er det, der som er den Gud, som ikke ville vise sig. For eksempel, hvis I læser skabelsesberetningen, så er der ikke noget billede af Gud. Der er billede af verden, men der er ikke noget billede af Gud. Det viser Jesus. Derfor er han væk. Tror du, kristne er bedre mennesker end folk, der ikke er kristne? Altså, hvis jeg skal bruge min erfaring, så er de jo ikke bedre end andre, men jeg synes, at de har måske nogle styrelinjer til at opføre sig ordentligt. De er ikke bedre, men de burde være gode. Jeg siger ikke bedre, men de burde være gode. De burde bruge den kærlighed, som de selv har fået givet til at vise kærlighed over for andre. Så de har flere værdier, eller? Eller de vil ikke sige, at de har flere værdier, men de har nogle værdier, som de hele tiden får, så at sige, fornyet. Mm-hmm. Derfor er det for naturligt for en kristen at gå i kirken, høre, hvad det egentlig er, Jesus ville, og ud fra det, så begynder at sige, hvordan kan jeg leve med det? Hvordan skal jeg for eksempel være tilgivende? Ja. Det nytter jo ikke noget, når man har, så at sige, hørt lige, at man skal tilgive, og så kommer hjem og banker sin kone endnu en gang. Ja? Altså, det går jo ikke. Altså, så skal man tilgive, og så skal man leve i kærlighed. Og det er ikke let. Det gør vi jo alle sammen, så derfor tror jeg ikke, at kristne er bedre, men de har nogle linjer, nogle billeder af, hvordan de skal gøre. Hvorfor valgte du at blive præst? Det gjorde jeg af mange årsager. Jeg gjorde det, fordi jeg for det første skulle finde ud af, hvad jeg skulle læse i sin tid. Og der tænkte jeg på, at jeg var faktisk meget fascineret af Jesus. Jeg kommer ikke fra noget kirkeligt miljø, men da jeg var ung, så var der sådan en optagethed af, hvad man skulle med sit liv. Det er sådan det vi kalder ungdomsoprøret. Jeg er jo så gammel som jeg er.
Så der tænkte man, hvad skal jeg egentlig bruge mit liv til? Skal jeg bare tjene penge? Jeg vil gerne være ingeniør. Og skal jeg bare være sådan rent, der tjener en masse penge og bor på Strandvejen og sådan noget. Og så fandt jeg ud af, at det ville jeg ikke. Det var ikke det, jeg ville. Jeg ville noget andet. Jeg ville noget med... Og så kunne jeg ikke finde ud af, hvad det var. Og så fascinerede Jesus mig ved at sige, at det drejer sig om at leve i kærlighed. Og så tænkte jeg, det må jeg finde ud af, hvad det er. Så begyndte jeg at læse teologi. Så blev jeg på Københavns Universitet. Så blev jeg færdig med det. Og så undervejs, så fandt jeg ud af, at det havde jeg faktisk lyst til at fortælle om. Og så valgte jeg at blive præst. Og det er 31 år siden. 32 år siden. Og det er jeg meget glad for.